Sådan der. 3-2-1. Nu har vi kørt frem mod kryds, og vi har kørt lige ud i kryds. Nu skal vi køre til højre i kryds. Er jeg inde på skærmen? Yes. Ja. Fedt. Så nu skal vi køre til højre i kryds. Når man skal til højre i kryds, så er der to ting, vi skal holde øje med. Det er cykler her, og så er det fodgængere der. To ting. Når vi skal til venstre, så er der også to ting. Det er modkørende og fodgængere. Det vi gør, når vi kører, når vi skal til højre, det er, at vi skal ind til siden og lukke af for cyklister. Vi vil gerne ind til kanten. Så her der har vi de der formuleringer i teoriprøverne, at jeg kører helt ind til kanten. Eller helt ind til kantstenen, eller hvad de nu siger. Ikke? Orienter, blink, placer, plejer vi at undervise i. Der er sådan set ikke nogen, der siger, at vi ikke må blinke og så orientere os, inden vi trækker ind til kanten. Det er en fuld orientering, så det er spejl og skulder, inden man kører ind til kanten. Bakspejl, det kigger vi i hele tiden, så jeg er sådan lidt imod, at man siger spejl, spejl, skulder, fordi vi siger hele tiden spejl, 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 sådan, så vi hele tiden ved, hvad der sker rundt omkring bilen. Det er ikke helt kommet til endnu, og slet ikke fra Rokøb for eksempel. Men altså, at man kigger faktisk rigtig meget op i bakspejl, så når man skal ind til siden, så er det spejl og skulder. Og I skal kigge i højre spejl, indtil I er sikre på, at der ikke er nogen cyklister. Og når I er sikre på, at der ikke er nogen cyklister i spejlet, så drejer I hovedet. Der er nogen, som bliver sådan lidt køreprøveorienteret-agtige og gør sådan lidt, og ser ingenting overhovedet. Og det er den forkerte måde at køre på. Altså, vi er nødt til at være sikre ude i trafikken. Det er den nemmeste måde at bestå en køreprøve på, det er at køre ordentligt og køre sikkert. Når vi skal ind til højre, orienter, blink, placer. Hvis vi lægger os rigtigt inde mod kanten, så kommer cyklerne ud på vores venstre side, eller bliver bagved, og så er cyklerne i sikkerhed. Kan I se det? Og herovre, dut, der er fodgængere. Kør hen, tjekker om der er nogen der. Dut. Hvis der ikke er nogen cykelsti, så siger vi orienter, blink, placer. Er der nogen? Dut, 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 dut. Og så kører vi derhen og venter på fodgængerne. Hvis der er en cykelsti, lad os sige, at her der er en cykelsti, og der er en fodgænger der, så kører vi hen der og holder. Sådan så vi holder lige ud. Så kan vi bruge vores spejl til at se, om der kommer cyklister. Og når vi drejer, så må vi ikke være til ulempe. Så vi skal ikke til at holde der og vente på cyklisten, hvis der er en cykelsti, fordi så kommer der helt sikkert en cyklist, og så er vi til ulempe for. Det må vi ikke være. Fodgængerne må vi ikke være til ulempe for. Tut. Når der er grønt lys, så kører man ud i krydset. Så hvis man er den første bil herude, så må man altså gerne køre ud og vente på de to ting, og så køre, når der er frit. Hvis der er en svingbane, så skal vi ind i svingbanen, og vi skal ind i svingbanen fra dens begyndelse. Så når vi kommer kørende her, så kører vi hen, og så standser vi bare bilen der. Man må gerne standse midt i trafikken, fordi vi skal vente på ham der. Og så, når han er forbi, så kører vi ind og lukker af helt ind til højre. Når man er ny og grøn, så kan man godt finde på at fortsætte her, eller hvis man er jyde og kommer til København, det ser man også rigtig meget, så fortsætter folk, de er bange for at standse midt i trafikken, så fortsætter de rundt her, og så kommer man til at holde midt i trafikken et eller andet mærkeligt sted, som man ikke skal holde. Stands bilen der. Kør ind fra starten af de der baner. Man må jo gerne krydse helt frem til til den der opmarsbås, men man kører ind her fra starten, og I må meget gerne standse. Og når I kører Københavnerkørsel, så kommer I til at standse her, fordi der kommer virkelig mange cyklister. Når vi øver herude i Hillerød og Allerød, så er der aldrig en eneste cyklist, som man kommer til at køre ind, og så kommer I ikke sådan rigtig til at standse, fordi der er ikke nogen cyklister, og så kører man bare ind.
Men hvis der er cyklister, standsbiler. I skal ikke være bange for standsbiler. Og hvis I ikke er sikre på, at der ikke er nogen cyklister, så standser I også bilen. Altså, vi skal køre, når vi er sikre. Hvis der er dobbeltrettet cykelsti, nu ender den her. Hvis der er dobbeltrettet cykelsti, så kigger man både fremad og tilbage efter cyklister. Så er vi særlig opmærksomme på bagfrakommende og forfrakommende færdsel, eller hvad de spørger om til tilbage. Husk at kigge i den blinde vinkel. Den blinde vinkel er ikke lige der. Den er lidt længere ude. Ikke? Og når vi skal til højre, så holder vi også øje med, om der er noget, vi skal give plads til at vige dernede på den anden side, når vi er drejet. Kig ned ad vejen, som vi drejer ned af. Her, der kører vi hen. Vi kan godt regne ud, at ham der, han skal over. Og det skal I kunne. I skal kunne regne ud. Altså, I skal kigge efter fodgængeren der. Så I kører ud i krydset der og holder der. Ikke? Kan I se, at det er der, man holder. Sådan der. Og så kører vi. Altid to ting, man skal kigge. Cyklister og fodgængere. Og vi kigger ned ad vejen. Der sker ingenting dernede. Og ligesom I har haft med, når I skal forbi nogle holdene, så skal I ikke køre derhen. I skal køre herhen et eller andet sted, sådan så I kan se ned forbi de holdende køretøjer. Hvis vi svinger, og der er anden belægning end bare en helt almindelig asfaltbelægning, så er vi særlig opmærksom på kørebanens belægning eller kørebanens tilstand. Hejtænderne, de betyder, at vi skal holde tilbage for alt kørende færdsel, og hejtænderne, dem må vi ikke køre ud over, hvis vi er til ulempe for nogen andre. Det er den mest almindelige dumpegrund, det er, at man kører ud for sine hejtænder, og så bremser de andre, og så har man været til ulempe, og så dumper. Det er typisk, så er det på vej ind i en rundkørsel, eller et eller andet. Det er sådan typisk vej ind i de der rundkørsler. Men det kan også sagtens være her i et kryds, helt almindeligt kryds, hvor I skal til højre. Og så kører I, så kigger I ned på trafikken der og tænker, det kan jeg godt nu, for jeg skal nok vise, hvor hurtig jeg er til den her køreport. Det er nok det, jeg skal vise. Nej, det er aldrig det, jeg skal vise. I skal altid vise, hvor sikre jeg er. Anyways, hvis I nu kommer til at køre ud, og det viser sig, at de kommer godt nok hurtigt på, hurtigt tæt på, så skal I give dem noget gas. Ikke? I skal væk fra dem, så de ikke begynder at bremse. For I må ikke være til ulempe. Så hvis det er sket, så er det bare klamp med bunden, og så er der ud af. Man må ikke være til ulempe ved en ubetinget pligt. Motus, motus, importantes. En svingbane, det er ikke en cykelsti, den der. Den viser bare, at cyklerne også kører derhen. Hvis der er to baner på en vej, hvad for en skal man så være i? Højre. Den højre, det er så rigtigt. Hvis det her det var to venstre svingsbaner, hvad for en skulle vi så være i? Den til højre. For det er lige meget, om det er til højre eller venstre. Ikke også? Man vælger venstre bane, hvis man skal overhale nogen, hvis der er nogen, der er langsomt foran os, eller hvis vi ved, at vi skal til venstre lige om på den anden side. Der er spørgsmål. Ja. Hvis der er to venstre baner, ja. Er det så ikke den venstre bane, der skal køre for dig først? Nej, det er til højre. De drejer jo samtidig. Men man kommer også bare ud på en dobbeltbane. Ja, ja. Man kommer ud på en dobbeltbane. Der er ikke to venstre svingsbaner, hvis de klasker sammen lige med det der. Så det, men de kan, man kan godt komme rundt i to baner, og så lidt senere, så kommer der en sammenblænding, ja, hvor man skal køre sammen, ikke? Hvor man skal flette sammen, man skal køre sammen. Se. En kombineret bus og svingbane, den havde vi også før. Bussen skal lige ud, vi skal til højre. Her, der er der sådan en knækket pil. Den ser ikke så knækket ud der, men det er altså sådan der, det ser ud. Og det betyder, at hvis man skal til højre her, så skal man ind over en særlig bane, og så kommer man ind i sin svingbane. Så man kører hen, og så kører man hen og venter på bussen. Må man holde stille her? Det må man selvfølgelig gerne, fordi vi er jo nødt til at holde stille, hvis der kommer en bus. Så I skal ikke være bange for at holde stille midt i trafikken. Det må man meget gerne. Vi skal ikke køre, hvis vi ikke er sikre. Men vi må ikke holde stille på busbanen. Vi er ikke en bus. Nej, så vi skal, der må du holde hånden. Ja, ja, vi må krydse busbanen for at komme ind i vores egen bane. Ja. Så når vi kører ind over busbanen, når der er frit, ikke? Det kunne også være en eller anden særlig bane, taxibane eller et eller andet, hvad ved jeg. Og så over, så venter man der på cyklerne og så videre ind, ikke? Så to vognbaneskift.
Så er der en svingbane med dobbelt svingbanepil. Den har vi forstået nu. Man kører ind i svingbanen fra dens begyndelse. Og hvis man skal ned der, så blinker man allerede her. Og hvis man skal ned derover næste gang, så venter man bare med at blinke, indtil man kommer ud på midten af den første laksefil. Her er der en svingbane med en svingbanepil med svingningsforbud. Så her der må man ikke dreje til højre der. Man skal bare køre over her og så dreje til højre næste gang. Her, der svinger man bare til højre. Man kører ind til kanten, orienterer, blink, placerer, og så helt ind til kanten, og så rundt der. Her, der holder man lige ud ind til cyklen, og eventuelle fodgængere er forsvundet. En grøn pil, særlig opmærksom på lyssignalet, særlig opmærksom på eventuelle cyklister, og så kører vi bare. I teori på vej, ikke? Og i den virkelige verden, så kører vi også bare, når der kommer pil, ikke? Det er ikke noget med at holde stille. Særlig opmærksom på bagfrakommende cykler. Ja tak. Særlig opmærksom på forfrakommende cykler. Ja tak. Undertavlen der. Cykler fra begge sider. De har i masser af steder. I har det i hele vejen ind af Herredsvejen. Der er der dobbeltrettet cykelsti oppe i Hillerød. Og også flere andre steder deroppe, hvor vi øver. Og ligesom da vi skulle lige ud, så må man køre ind i krydset, når man er sikker på, at man kan komme ud af det igen for grønt lys. Så hvis folk de holder der, så holder vi ved stoplinjen og kører ind, når vi er sikre på, at vi kan ud i krydset igen. Må vi dreje til højre? Nej. Hvor er I dygtige? Vi skal til højre. Vi skal til højre. Tada! Let's do it. Let's get it. Det var lyft. Det var Tommy Blyr. Jeg har spørgsmål. Ja. Til kørekorten. Ja. Kan ham eller hende der, som der er savkyndig. Ja, savkyndig. Ja. De, kan de bare sige, at du skal ned på Meloksevej, i stedet for at sige, at du skal til venstre? Nej, de siger højre. Ja. Og de må ikke snyde jer. De må ikke sige, at du skal til venstre herhen, og så er der, og så må man ikke køre ned, for eksempel. Det må de. Hvad med, hvis der, når man skal dreje, eller de siger, at man skal have tilbage, ikke? Du må da ikke køre ind. Jeg har hørt bare en, der var sådan, der, de bedte om, at de skulle dreje tilbage. Men lave sådan, en uvending? Ja, ja, eller sådan lave en trepunktsvending. Men der var en brandstation, den må man da ikke køre ind i. Brandstationen? Nej, du må ikke køre ind i noget som helst til din kørebånd. Men sådan, den der vej ind til en brandstation, den må man da ikke køre ind i, eller køre bro. Må man det? Hvorfor? Altså indkørselen dertil? Ja. Altså så er det ikke en rigtig trepunktsvending, hvis man gør det ved en indkørsel. Nej, du skal bare, den man skal bare vende. Det er en god idé bare at gøre det, ligesom de siger, ind til en vis grænse. Er I klar? Ja. 3, 2... Billede nummer 1. Du har sat farten ned for at svinge til højre i krydset. Der er ingen cyklister bagud, og der er ingen kørende fra venstre. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på fodgængeren. 2. Da fodgængeren er langsomt gående, skynder jeg mig at svinge til højre med det samme. 3. Jeg venter med at fuldføre højresvinget, til fodgængeren har passeret kørebanen. Skal vi baller hende ned, Ellie? Nej. Nej, så du har svaret? Ja, nej, ja. Ja, nej og ja. Billede nummer 2. Du kører 40-45 km i timen, og vil svinge til højre, så snart det er muligt. Hvad gør du her? 1. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende cyklister. 2. Jeg trækker helt ind til kantstenen i vejens højre side. 3. Jeg fortsætter med uændret fart 40-45 km i timen over krydset og venter med at svinge til næste sidevej. Har du det, Carlsen? Ja, nej, ja.
Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende cyklister. Er vi det, når vi ikke skal til højre? Vi skal også til højre, bare ikke endnu. Ja, vi skal ikke til højre. Hvorfor fanden vil du dreje til højre på det billede? Nej, du sagde, at du drejer til højre så snart du har muligt. Ja. Så skal man jo også være klar på, når du drejer til højre. Fordi når vi så ser tavlen der, Mads, så er det fordi, vi skal ikke til højre nu. Så vi skal bare lige ud. Ja, vi skal bare lige ud. Skal du så være særlig opmærksom på bagfra? Spørgsmålet er, vi skal til højre så snart det er muligt. Ja, så snart det er muligt, skal vi sgu da være pisse opmærksom på bagfra. Lige præcis. Når vi kommer derhen, hvor vi skal svinge til højre, så skal vi ind. Hvad hvis næste gang det er 500 meter? Så kan cykle lige bag mig, skulle ramme mig. Jeg kører meget hurtigt end ham. Du skal finde en anden vej. Men du skal ikke... Nej, jeg skal ikke høre et pip. Nej. Nej. Ja. Kig på fælde. Ja? De prøver at lokke jer til det, ikke også? Altså, de siger, at I skal til højre så snart som muligt. Og så sætter de et eller andet scenarie op, hvor I ikke må dreje til højre. Det kan også være den der blå tavle, hvor man skal lige ud, ikke? Så spørger de om det samme. Det er høje på snart, det er muligt. Og så spørger de om højresvingsreglerne. I trækker ind til kanten. Nej, fordi I skal ikke til højre. I holder godt af med cyklister. Nej, fordi I skal ikke. Okay. Så sådan er de spørgsmål. Billede nummer 3. For eksempel. Så. Du kører 40-45 km i timen, og vil svinge til højre, så snart det er muligt. Hvad gør du her? 1. Jeg er særlig opmærksom på lysreguleringen. 2. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende cyklister. 3. Jeg trækker helt ind til kantstenen i vejens højre side. 4. Jeg fortsætter lige ud i krydset og venter med at svinge til næste sidevej. Det er dig, Fruk. Ja, nej, ja. Prøv lige at se der. Bliver man ikke? Altså, er I ikke glade og stolte på Forhugs vej? Nu har vi simpelthen fået det samme spørgsmål, som du var, jeg trækker flyttet væk i denne gang. Billede nummer 4. Du vil svinge til højre, så snart det er muligt. Hvad gør du her? 1. Jeg er særlig opmærksom på lysreguleringen. 2. Jeg fortsætter i min vognbane frem til det første kryds og svinger til højre her. 3. Jeg skifter ud i busbanen og svinger til højre i det første kryds. 4. Jeg fortsætter lige ud i krydset og venter med at svinge til næste sidevej. Det er Bessermann. Ja, nej, ja. Det er sindssygt Bessermann. Billede nummer 5. Du vil svinge til højre helt fremme ved lysreguleringen. Hvad vil du gøre? 1. Jeg orienterer mig i spejle og blinde vinkler for at forberede et vognbaneskift. 2. Hvis der er fri bane, skifter jeg ud i vognbanen til højre for mig med det samme. 3. Jeg venter med at skifte vognbane, til jeg har passeret den første sidevej. Mester Mads. Ja, nej. Ja, ja og nej. Okay. Vi skal ud i svingbanerne fra deres begyndelse, så bare ind i banen med det samme. Det vi venter med, det er, at vi venter med at blinke, indtil vi kommer her. Okay. Billede nummer 6. Du vil svinge til højre i lysreguleringen. Hvordan vil du køre? 1. Jeg fortsætter i min vognbane helt frem til krydset. 2. Jeg orienterer mig i spejle og blinde vinkler for at forberede et vognbaneskift. 3. Hvis der er fri bane, skifter jeg ud i vognbanen til højre for mig med det samme. Tyren. Nej. Nej og ja og ja. Alle med? Vi skal ikke der, vi skal derud, fordi vi har en kombineret sving og busbane. Cool, flot. Billede nummer 7. Du har sat farten ned for at svinge til højre, og har set, at der ligger en cyklist på din højre side på cykelstien. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lysreguleringen. 2.
Jeg sætter farten op og skynder mig at svinge til højre med det samme. 3. Jeg standser ved stoplinjen. 4. Jeg kører lidt ud i krydset og standser for at lade cyklisten på min højre side køre forbi. Siger du, Carlsen? Du koncentrerer dig i hvert fald, kan jeg se. Så siger jeg ja, nej, nej, ja. Ja, det er flot. Super fint. Når der er grønt lys, så kører vi ud i krydset, venter på de to ting, vi skal vente på, og så kører vi, når der er frit, ikke? To ting. Cyklister. Bum. Hvad? Billede nummer 8. Du vil svinge til højre her i lysreguleringen. Hvordan vil du køre? 1. Jeg fortsætter i min vognbane helt frem til krydset og svinger til højre. 2. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende i busbanen. 3. Hvis der er frit bagud, krydser jeg hen over busbanen, hvor kantlinjen er punkteret. Hvad siger du for? Nej. Det er sindssygt. Altså, I blev meget fokuseret efter, at I blev optaget til fjernsyn. Det er sindssygt godt. Billede nummer 9. Du har sat farten ned til et minimum for at svinge til højre. Der er ingen kørende bagude. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lysreguleringen. 2. Jeg standser ved stoplinjen og afventer fodgængerens passage, før jeg svinger. 3. Jeg kører lidt ud i krydset og afventer fodgængerens passage, før jeg svinger. 4. Jeg fuldfører mit højre sving med det samme. Mads. Nej. Var det dig, Bessemann? Snyder dig? Nej. Sindssygt. Ja, nej, ja, nej. Prank! Ja, det er fint. Det er lækkert, det er lækkert, det er lækkert. Alt er godt. Måske skulle vi lige... Nej. Er der plads på telefonen? Kører den stadig? 23,5. Ja, der er plads. Så fortsætter vi bare. Til venstre sving. Nu har vi jo kørt lige ud, frem mod kryds, lige ud til venstre, eller til højre, og det sidste vi mangler, det er at køre til venstre. Og det gør vi der. Når man skal til højre, så er det to ting. Cyklister og fodgængere. Når man skal til venstre, så er det også to ting. Det er modkørende. Modkørende kan også være cyklister. Og så er det fodgængerne derovre, ikke? De der fodgængere. Modkørende, fodgængere. Det er de to ting, vi kigger efter. Når vi ikke kan se noget, så må vi ikke køre. Det gælder også her. Ham der, han kommer vist nok til det alligevel. Det må han ikke. Anyways, når vi skal til venstre, så lægger vi os over mod venstre. Vi lægger os ud mod midten af vejen. Rigtig mange af jer kommer til at lave sådan nogle mormorsving, hvor man kommer sådan helt over til højre. Jeg skal nok lidt over til højre for at komme til. Ah, det skal vi. Ligesom når I drejer til højre, så kommer mange af jer også til lige at køre lidt til venstre. Fordi der er nok et eller andet, I skal udenom, når I skal til højre, men det er der ikke. Langt de fleste af jer lægger jeg så flot ind mod kanten og kører fuldstændig langs med den. Og så er der ingen grund til at dreje til venstre på rettet, når I skal til højre. Eller til højre på rettet, når I skal til venstre. I er faktisk ret gode til at lægge jer herude. Så skal I ikke gøre sådan her. Så kommer I til at køre uorienteret til højre. Kan I se det? At dem, der kører her ved siden af os, de må gerne overhale os højere op. Når vi skal til venstre, så må de gerne overhale højere op. Så vi vil helst ikke lave sådan en pludselig drej med rettet over i dem. Så når vi skal derover, så orienterer vi os bagud mod venstre, og så orienterer vi os efter, om der er modkørende og fodgængere på vej overhale. Orienterer bagud, kigger efter modkørende,
fodgænger. Modkørende kan også være cyklister. Der er to forskellige slags venstresving. Det ene, det er det store venstresving. Der kører man forbi hinanden og krydser hinandens linjer. Fordelen ved det, det er, at der er god udsigt. Man holder ikke i vejen for hinanden. Vi kan se noget, når vi drejer til venstre. Ulempen det er, at hvis der er flere biler, så er der ikke nogen, der kan køre. Så holder man bare i vejen for hinanden, når man svinger. Ikke? Det hedder det store venstresving. Man bruger det stort set aldrig. Det er kun der, hvor banen er markeret med pile nede på vejen. Altså, hvor der står her, der skal du køre efter det store venstresving. Ellers så kører man det flade venstresving, som er sådan der og sådan der. Ulempen ved det er, at man ikke kan se noget. Man kommer til at holde og spærre for hinandens udsyn. Ham der, han kan ikke se noget derovre, og vice versa. Ikke? Vi kan simpelthen ikke se for hinanden. I må ikke køre, når I ikke kan se noget. Så i jeres teoriprøve og praktisprøve, så bliver I lige holdt indtil ham der, han er væk. Og så kører I, når der er frit. I kan blive spurgt om i teoriprøver. Jeg kører lige lidt længere frem for at få et bedre. Nej, du må ikke køre, når du ikke kan se. Don't do it. Når vi skal til venstre her, så er det modkørende og fodgængere, vi skal kigge efter. Rigtig mange af jer. For eksempel oppe i Hillerød, der har vi biografen. Den ligger herovre. Og så er der et fodgængerfelt her. Så kommer I kørende herover. Og så sker der det, at I kører hen til fodgængerfeltet og tænker, ah, så skal jeg nok holde her. Men det skal I. Og så kigger I ned ad vejen her, og så holder der en stor farlig bil. Og så tænker I, det er nok ham, der skal køre først. Men så kommer I lige i tanke om, at venstresvingsreglen, det er jo, at I skal kigge efter modkørende og fodgængere. Så I skal bare ned i anden gear. Og køre. Rigtig, rigtig mange af jer. Sådan cirka halvdelen af jer kommer til at holde midt i trafikken, uden at der er noget som helst at holde for. Så holder der bare en fyr hernede, og han holder og venter på jer og tænker, hvorfor kører de? Så husk, regler stille og hurtigt. Modkørende og fodgængere. Hvis I har ubetinget pligt, så har I det først. Her der holder vi på en vej med ind til den der, over for ham der. Han skal til venstre. Vi skal til venstre. Kan vi bare køre? Ja. Nej. Der er en cykel her. Ja. Cyklen skal måske lige ud. Ja. Når vi ikke kan se noget, så må vi ikke køre. Hvis jeg ikke kan se cyklisten. Hvis man ikke kan se cyklisten, så må man ikke køre. Og man kan ikke lide. Den der og fodgængeren, to ting holder vi tilbage på. Modkørende og fodgængeren. Det er de to ting, vi kigger efter. I må meget gerne sætte farten ned i god tid, sådan så I ikke behøver at holde stille midt på vejen. Det vil være rigtig fint, hvis I kan læse trafikken sådan, og kigge hen på ham der, og så allerede længe før, så går I ned i fart, ned i anden gear. Slipper koblingen, og så kører rundt, når der er frit. Det må I gerne gøre. Det er ikke noget krav, at man skal kunne det, men det vil være fint, hvis I kunne. Det er rigtig flot, ikke? Må vi køre efter ham der, til venstre? Yeah. Nej, vi kan ikke se noget, så må vi ikke køre. Og her der er man jo særlig opmærksom på forfrakommende og bagfrakommende cyklister. Ikke? Når man kører ude på landet, så skal man, hvis man skal til venstre ind her, og vi holder og venter på ham der, så er det en rigtig, rigtig god idé, at hjulene de bliver ved med at pege lige ud, indtil vi skal til at køre her. Fordi at når vi kører ud på landet, så kommer Mogens kørende bagfra her. Og Mogens han er ikke vant til, at der holder nogen der og skal dreje til venstre. Så Mogens han kører ind i os. Han når lige at se os til sidst, og så bremser han. Og han kører bare ind i os med 10 km/t. Så skubber han os
lige ud, hvis vi har hjulene lige. Hvis vi har drejet hjulene allerede, så skubber han os over i bagen. Så man holder, når man er ude på landet, så holder man med hjulene lige ud. Ej, ja, det er også en, det er en A6, det er rigtigt. Det er en lidt ældre model. Roger, inde i byen så svinger folk hele tiden. Så der er det ikke så vigtigt, at man ikke drejer hjulene, men det er en fin idé også at gøre det inde i byen. Her, der kommer vi kørende i modbil. Så har vi først ubetinget vigepligt, og så skal vi holde tilbage for modkørende og eventuelt fodgængere, når der ikke er nogen fodgængere. Kan I se det? Så først så har man rødt lys eller ubetinget vigepligt, og så kommer venstre svingsring. Modkørende. Og så er det ellers fuldstændig det samme som før. Ind i venstre svingsbanerne. Her. Hvad for en bane skal I være i, hvis I skal til venstre her? Mads, hvad sagde du? Når der er to baner på en vej, så skal vi være i hvad for en, Ellie? Den til højre. Der er ingen tvivl. Hvis I... Altså, tre steder har vi oppe i Hillerød, hvor der er de her dobbelte svingbaner til venstre. Nogle gange, så finder man sig selv over i venstre svingsbane, og så tænker man, åh shit, jeg skal være i højre venstre svingsbane, sindssygt! Så drejer I herinde, og så kommer I til at skifte over lige der. Så dumper I. Eller I gør det midt i svinget, uden sådan rigtig orientering, og så dumper I. I kunne også bare blive i jeres fart. Fordi det er bare en placeringsfejl. Det er ikke en dumpefejl. Det er en placeringsfejl. Så man bliver bare herovre. Nå, det var da det, vel. Sjovt nok, jeg lige ligger i venstre vejen, hva? Og så svinger I bare over. Og så heromme på Herredsvejen, eller hvor I nu er henne. Så når der er fri til at lave et fornuftigt vognmandsskift. Bum, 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 bum. Så laver I bare et fornuftigt vognmandsskift ind til højre. I må ikke blive ved med at ligge og køre ude i venstre bane. Fordi... en klipforseelse at ligge i venstre bane, hvis der er fri i højre, ikke? Ja, hvis vi ligger før, at der er det der bås, fuldoptrum, eller hvad fanden det hedder. Ja, ja, den er. Altså, du må gerne lave et fornuftigt vognbaneskift her, hvis du kan. Men nå det. Men hvis der var sådan en bil der hele vejen op foran dig, og så står du stille mod, så kan du bare sætte i gang, og så køre derud og køre. Altså, du må gerne overhælde. Det er en overhældingsbane, ikke? Så hvis du vurderer, at der holder jo 28 biler her, og der er ikke nogen, der har brugt den her bane overhovedet, det kan godt være, at man skal over i det. Jeg vil ikke gøre det til en køb. Men det er aldrig omvendt sådan, at der holder rigtig mange biler i venstrebanen, men ingen højrebanen. Jamen det er det tit, det gør. Folk de kører det jo per default, altså. Men de placerer sig jo forkert. Det du skal passe på, det er, at når du så placerer dig rigtigt herinde, så plader de her gamle kvinder og mænd lige over i din vognbane, midt i svingen. Ja, men jeg mener, lad os sige, at der er rødt, og du kommer til at placere dig den ud til venstre før. Må du så godt køre over i den til højre, hvis der er fedt? Ja, okay. Det er bare et vormandskib. Ja. Helt almindeligt vormandskib. Ja. Kig godt efter. Ja, det må du godt. Helt bestemt. Yes, yes. Man skal bare passe på, at man ikke gør det i panik. Ja? At man kommer derud og siger, hvor fuck, jeg skulle også være derovre. Fordi så har man lavet et uorienteret vormandskib. Og i bedste fald, så er der ikke nogen, og så dumper man bare på, at man ikke orienterer sig. Og i værste fald, så er der nogen, og så kører man ind i dem. Ikke? En venstre svingsbane med svingningsforbud. Kan I se cyklisten? Nej. Må I svinge til venstre? Nej. Hvor er der en cyklist? Der er ikke nogen. Man kan ikke se dem. Man må altid tjekke efter. Man må ikke køre, når man ikke kan se noget. Det er det, der er pointen med os. Jeg kan ikke, hvis den anden heller ikke kan se noget, hvordan fanden kører man så. Hvis I står på køber. Når der bliver gul lys. Ja. Okay. Når der bliver gul lys. Den anden bil var en varebil, han kan måske kigge hen over os eller et eller andet, ikke? Her, normalt, eller i rigtig mange kryds, er der en bås til os, når vi skal svinge til venstre. Så kører man hen i båsen, venter på modkørende og fodgængere, og så kører man, når der er frit. Eller når det begynder at blive gult og højt, så rydder man kryds. Man skal køre sådan, så man ikke holder ude i krydset også. Man skal ikke, hvis det så bliver rødt heroppe, så skal man ikke kigge på det røde lys og tænke, så skal jeg nok bare blive holdende her. Det skal man ikke. Man skal køre ud i krydset, når man er sikker på, at man kører ud igen. Og det vil sige, at når det bliver gult her, så begynder man at se, om de andre standser. Og når man er sikker på, at de andre standser, så kører.
Hvad er det for det? Sving? Kryds? Langt. Venstre sving. Ja, det er det store venstre sving der. Ja. Og det der, det er det flade, eller det almindelige venstre sving. Kig efter modkørende og fodgængere. Sving, når der er frit. Modkørende og fodgængere. Man skal kigge efter det hele, og man kører, når der er frit, og man kan se noget. Er der frit? Nej. Nej. I en teori på, så er der ikke frit her. Må I svinge til venstre? Nej. Jo. Nej. Jo. Er der grøn pil? Ja. Ja tak. Men der er modkørende. Ja, vi er særlig opmærksomme på lyssignalet. Vi er særlig opmærksomme på modkørende, fordi vi er særlig opmærksomme på, at modkørende overholder deres stoppligt. Og så sætter vi i gang her, når det er frit. Ser det godt ud, Mads? Hvad sker der? Det ser fint ud. Jeg kan ikke læse tal med, så nej. Jeg vil tælle lidt. Du var også, vi var også lige ved at tabe dig der et kort øjeblik. Altså, hvad kan jeg sige? Jeg Mads, hvilket lyssignal har de modkørende? Grønt. Jeg siger det legit til dig. Jeg gider ikke sige noget af min side. Nej, jeg ved det. Det for mig. Ja, jeg ved det. Ja, det er fint. Det er gult. Ja, jeg ved godt, du ved det. Det var jo. Det er nemlig rigtigt, de modkørende har gult lys der. Så når de modkørende får gult, så kigger vi lige på dem, tjekker om de er standser, og så kører vi. Er du lige Må man køre lige ud? Ja. Må man køre til højre? Ja. Må man køre til venstre? Ja. Hvad skal man kigge efter, når man skal til højre? Cyklister og fodgængere. Hvad skal man kigge efter, når man skal lige ud? Modgængere. Når man skal lige ud, hvad skal man så kigge efter? Ingenting. Når man skal til venstre, hvad skal man så kigge efter? Modkørende og fodgængere. Og i det her tilfælde, hvad skal vi så kigge efter? Modkørende. Zip squat, nada. Vi skal bare køre. Hvilket lyssignal har de modkørende, Mads? Modkørende. Sådan. Ellers så kan vi ikke have grønt. Kan I se det? Modgængere, det er da en god ord. Modgængere, det er et pisse godt ord. Morgængere. Må I dreje til venstre? Nej. Dårlig idé. Må I dreje til venstre? Ja. Jeg yes. Bare ikke for meget. Bare ikke to gange. Ja. Lige præcis. Flot. Der kommer eine kleine Nachtmusik und dann Quiz. Finito. Åh, okay. Jeg skulle lige smule til køre. 3, 2, 1. Billede nummer 1. Du er kørt ud i krydset for at svinge til venstre. Hvordan vil du køre? 1. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. 2. Jeg er særlig opmærksom på, at jeg skal lave et fladt venstre sving foran personbilen. 3. Jeg er særlig opmærksom på, at jeg skal lave et stort venstre sving bag om personbilen. Ellie? Ja, nej, ja. Jeg troede, du sagde, hvad fanden sagde du? Jeg sagde noget med S, gør du ikke? Det var et sving. Ja, ja. Det er rigtigt, hvad Ellie siger. Og det har også været rigtigt, jeg skulle lige ændre det. Jeg troede, den sagde noget med sådan noget sådan langt, bare et ord, der står på langt bare med S. Jo. Billede nummer 2. Vi siger bare. Du er kørt frem i krydset for at svinge til venstre. Hvad gør du? Jeg er særlig opmærksom på modkørende. 2. Jeg bliver holdende midt i krydset lidt endnu. 3. Jeg er særlig opmærksom på lysreguleringen. 4. Jeg sætter forsigtigt i gang for at gennemføre venstre svinget. Boom. Altså, jeg har også stillet sådan et snudspørgsmål. Det er en god 50-50. Jeg sagde nej, nej, ja, ja. Nej, nej, ja, nej. Er du okay for mig? Alle siger rigtigt. Hvad var det første spørgsmål, du fik? Jeg er særlig opmærksom på modkørende. Nej. Jo. Hvorfor? Fordi at vi er særlig opmærksomme på lyssignalet, og vi er særlig opmærksomme på modkørende, fordi vi er særlig opmærksomme på, om de modkørende overholder deres stoppligt. Kan I huske, at når I skal til højre, og I har en grøn pil,
så er I særlig opmærksom på lyssignalet, og I er særlig opmærksom på cyklisterne. Skal I holde tilbage for cyklisterne? Det tror jeg vist ikke, I skal. I skal bare køre. Men I er særlig opmærksom på, om cyklisterne overholder deres stoppligt. Så skal lige ud i et lyskryds, så skal vi ikke være særlig opmærksom på, om de andre, de ser, om der er rødt lys. Det er det samme. Ja, de har lige fået rødt, eller gult og rødt, ikke? Vi skal lige skifte for dem, så du er særlig opmærksom på, om de standser. Hvor står det? Så hvad svarene bare... Ja. Hvad? Jeg sagde faktisk som modkørende. Yes. Jeg bliver holdende midt i krydset lidt endnu. Det gør vi. Vi kører. Jeg er særlig opmærksom på lysvarkningen. Yes. Jeg sætter forsigtigt i gang på gennemføre venstre. Jeg er ligeglad, om jeg sætter forsigtigt eller hurtigt i gang. Bare I sætter i gang. Så det kunne være nej, ja. Ja, nej. Ja, ja. Ja, den sidste. Nej, det kunne ikke være nej. Skal jeg sætte i gang? Ja. Jeg sagde nej. Ja, det går. Billede nummer 3. Du har sat farten ned for at svinge til venstre af sidevejen. Hvordan vil du køre? Jeg blinker med forlygterne. 2. Jeg sætter farten op og svinger til venstre med det samme. 3. Jeg er særlig opmærksom på den modkørende. 4. Jeg flytter foden til bremsen og venter lidt med at svinge til venstre. Hvad så, mand? Nej, ja. Det er der ikke nogen, der er fejl i. Nej, det er der ikke. Billede nummer 4. Du skal svinge til venstre her i krydset. Der er ingen kørende bagude. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 2. Jeg skifter ud i den højre og venstre svingsbane og kører op bag lastbilen. 3. Jeg skifter ud i den venstre og venstre svingsbane og kører op bag personbilen. Ja, nej, ja. Det er sindssygt fork. Billede nummer 5. Du holder ude i krydset, hvor du skal svinge til venstre. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 2. Jeg kører langsomt frem for at få et bedre overblik. 3. Jeg bliver holdende midt i krydset lidt endnu. Carlsen? Ja, nej, ja. Mm-hmm. Alle har det? Ja. Så er I lækre. Billede nummer 6. Du holder stille i krydset, hvor du skal svinge til venstre. Hvordan vil du køre? 1. Jeg begynder forsigtigt at svinge til venstre med det samme. 2. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. 3. Jeg bliver rødende lidt endnu. Ellie? Nej, ja, ja. Billede nummer 7. Du holder stille i krydset, hvor du skal svinge til venstre. Der er ingen gående på kørebanen, du skal svinge ind på. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. 2. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. 3. Jeg sætter forsigtigt i gang for at følge efter den røde personbil, der svinger. 4. Jeg bliver rødnet lidt endnu. Det er Mads. Hvad? Har du svaret, Mads? Ja. Fedt. Ja. Det er rigtigt? Ja. Nej, ja. Ja, ja, det er stærkt. Hvad er det for en bil, eller? Det er en Nissan. Det er en Nissan Forerunner. Hvad siger du? Skyline. Nej, det er desværre ikke en Skyline, det er en Nissan Primera. Altså, er lyset det var over færdselsloven, ikke? Færdselsloven, det var helt næst. Ja, præcis. Færdselsloven, det var helt næst. Så gider ambulancen ret til at køre for rødt lys. Ja. Fordi den har også lys. Bare kram! Okay. Og den har jo blå lys. Og det er jo det sindssygt. Du har sat farten ned for at svinge til venstre i indkørslen på stoppestedet. Den er vigtig, sejlen. Vil du fortsætte? Skal du lige handle igen?
Hvad siger du? Er særlig opmærksom på fodgængerne på fortovet. Det var spørgsmål. Ja. 2. Er særlig opmærksom på kørebanestriberne. 3. Jeg skynder mig at gennemføre venstresvinget, inden der kommer noget kørende. 4. Jeg fortsætter forbi indkørslen og finder en anden vej. Hvad siger Bæs og Martin? Jeg har 0 svar. Jeg mangler at høre spørgsmålet, men jeg kan cirka huske, hvad spørgsmålet var. Ja. Du har sat farten ned for at svinge til venstre i indkørslen ved stoppestedet. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på fodgængerne på fortovet. Ligner om det hele vejen derhen, den der gule ting der, ikke? Du har sat farten... Hvor er det, vi skal køre? Det kan jeg så huske til. Ja, men du har sat farten ned for at svinge til venstre ved busstoppestedet. Det må være her, ikke? Mhm. Og så siger den, jeg er særlig opmærksom på fodgængeren på fortovet. Altså, det vil være, hvis man svinger, men man må sgu da ikke engang tænke der. Præcis. Er du så særlig opmærksom på fodgængeren? Så nej, men vi er opmærksom på stregerne. Ja. Og så finder jeg et bedre sted at svinge, men hvad fanden var den tredje? Ja, jeg skynder mig at gennemføre. Så det er det. Nej, ja. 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 Check out the big brains on Brad. Billede nummer 9. Du kører 45-50 km i timen, og vil svinge til venstre, så snart det er muligt. Hvad gør du? 1. Jeg flytter foden til bremsen. 2. Jeg er særlig opmærksom på udkørende. 3. Når der er fri bane, svinger jeg til venstre her i krydset. 4. Jeg fortsætter med uændret eller lidt højere fart 45-50 km i timen og fortsætter lige ud i krydset. Ja. Skal du til venstre derfor? Nå, jeg kigger på mig. Det var noget skyld. Nej. Ja, det er rigtigt. 3 gange nej, og så er det. Det er så for vildt. Og så er det. Det er fint. Om 3 gange er det, ja. Det er i hvert fald det rigtige. Det er godt. Billede nummer 10. Så er det sgu Carlsen. Du vil svinge til venstre her i krydset. Der er ingen gående på vejen, du vil svinge ind på. Hvordan vil du fortsætte? 1. Jeg er særlig opmærksom på forbudstavlen. 2. Jeg standser ved stoplinjen. 3. Jeg kører lidt ud i krydset og standser. 4. Jeg svinger til venstre med det samme. Jeg svarer ja, nej. Du skal til venstre, og så står der en forbudstavle, som siger, at du må ikke lave en uvending. Betyder det noget for dig? Nej. Så i etteren, jeg er særlig opmærksom på forbudstavlen, så siger du, vi er altid opmærksomme i trafikken, men vi er særlig opmærksomme på det, som har betydning for vores kørsel. Jeg gider heller ikke snakke mere om det, så. Det er rigtigt. 3 gange er det. Yes, fuldstændig. Boom. Stærkt. Kører vi ikke ud og holde? Hvad skal du holde for? Hvis vi kører over ærlig Jamen, og det er præcis sådan her, at venstresving, de er i den virkelige verden. At de er, der er mange ting, man skal overskue. Der er sådan set kun 2 ting. Ikke? Modkørende og fodgængere. Og når man sådan har scannet området, og man kan se, at ham der, han skal til højre, så er der ingenting, vi skal vente på. Så er det bare at køre, og vi har fået at vide, at der ikke er nogen fodgængere inde på vejen. Så det er du vil svinge til venstre, så snart det er muligt. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på aflærkningen på kørebanen. 2. Jeg giver tegn med blinklyset til venstre med det samme. 3. Jeg svinger til venstre af den første sidevej. 4. Jeg venter med at give tegn med blinklyset, til jeg er ud for den første sidevej, og svinger til venstre af den anden sidevej. Ja. Angara.
Billede nummer 12. Du holder stille i krydset og skal svinge til venstre af sidevejen. Hvad gør du? 1. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende cyklister på min venstre side. 2. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. 3. Jeg bliver holdende i krydset lidt endnu. Mads, hvad siger du til det? Nej. Hvorfor nej? Nej, ja, ja. Nej. Forkert. Altså, hvad er det første spørgsmål, om der er kommet bagfra cyklister fra venstre? Ja, fra venstre. Og det gjorde der. Så derfor er vi særlig opmærksomme på bagfra kommende cyklister på vores venstre side, mester Jokumsen. Jamen, der kommer ikke, altså, du kan se den cykelsti på den anden side. Hvorfor fucking så dobbeltside? Der er cykelsti her, ikke? Hvorfor er den ikke dobbeltside? Nå, hvorfor er den dobbeltrette cykelsti her? Hvorfor? Jamen, ikke nu, den hvorfor har de ikke bare lavet smalere så ind til hvorfor de der, hvorfor det? No. Men ja, giv ham lige en lille, for han har det også hårdt i dag. Jeg kan se, nogle gange så ryger øjnene sådan lige. Ja. Øjnene, de går lige sådan lidt i sådan. Ja. Big brains. Jeg kunne lige kigge på hans. Vise kameraet. Ja. Pusler, dette var dagens program. You are done. Det var flot, I kom. Det var, jeg var glad for, at der kom nogen. Fedt. Yes. Ja, sluk du bare den.